synger den med os. Hvad laver vi? Jeg ved det ikke, men nissen er på spil. Nissen? Hvad er nissen? Har du ikke hørt om BGI, Nis? Vent bare til, jeg holder med ham. De kender ham. Og luefaksenisse fra de dansende en vals. Og juleaften så bliver træet tændt. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Julemand, hvad er der ved at ske nu? Ja, vi er på vej rundt og sige glædelig jul. Ej, hvor lækkert. Han spiller nemlig nu. Skille-ma-ringa-ringa-lu, skille-ma-ringa-lu. Kom og syng og dans med os, det synes vi alle vi skulle. Vi glæder os til juleaften, så bliver taget tændt. Og vi får fine julegaver. Ja, det er så snart, bare jul kan ikke vente. Bare det er altså snart. Hvor er vi på vej hen nu? Vi er på vej op i hestesolen. Hesteskolen. Ja. Hvad skal der ske deroppe? Der skal vi jo synge nogle julesange og dele noget chokolade ud. Jeg tror nok, vi har ønsket sig det. Det tror jeg, de unge mennesker, de har. Har de været flinke og rare nok til? De har været artige, de har været meget artige. Ja, du. Hør på søren, fandt i mus, han spiller med. Skal bare. Skal bare.